Hej og velkommen til Jeppe Bygger. I dag der skal vi se på, hvordan man laver et hemmeligt rum, hvor der umiddelbart ikke er en knap eller en trykplade eller en stang, man skal trække i udefra, men hvor det udelukkende er noget, hvor man bare skal gå hen til et hjørne. Det her det er så mit hjørne. Jeg kan nok godt lige se, at der er noget, der lige stikker ud der. Det får jeg lige at se senere. Men så på den her måde, så har man ind i et rum, man kan gå ind i, uden at der er så noget videre synligt udenfor. Og det, I kunne se, det er den der minecart, som står derinde. Men nu skal jeg nok lige vise, hvordan man bygger hele det her. Og det, man skal bruge, det er sticky pistons og en masse redstone. Og et par redstone fakler og en redstone repeater. Og en minecart og nogle, en detector rail. Men vi prøver lige at finde et sted, hvor vi kan bygge den, så det bliver lidt mere overskueligt. Jeg bygger den bare lige herop. Så et rum, det kan man bygge stort set, hvor man vil. Men det, man først og fremmest skal finde ud af, det er selvfølgelig lige, hvor indgangen skal være. Og der bygger jeg lige, eller der slår jeg lige ned, og den vender forkert. 3 i dybden, og så sætter jeg nogle sticky pistons der, og så skal den så også igen være 3 i dybden, og sætter 2 pistons der. Og det er så, at vi lige så stille startede her. Men de her pistons, de skal jo rykke med noget, men det venter vi lige med, for at gøre det lidt mere synligt, hvad det er, vi laver. Men jeg rydder lige lidt ud. Men yes, så har vi cirka sådan her. Så skal vi have en blok lige her og en blok lige her. Og så tager vi en redstone torch der og en der. Og så skal vi have en lille repeater der. Og det er meget vigtigt, at den står på 3. Den kan også godt stå på 4, men bare sæt den på 3. Fordi ellers så virker det ikke. Men så skal vi have noget redstone, og den skal gå både derhen til, og den skal gå derhen til. Og vi skal have lidt redstone herop. Og så kører vi den bare lige derhen til at starte med. Men så skal den komme ud her igen, og ned her, og ned her. Og ned her, og ned her, og ned her. Og det er for at give strøm til det der to også. Men det her, det er sådan basic opsætningen. Men så skal vi jo så skal vi have det, der gør, at den rent faktisk starter. Og det eneste sted, hvor det egentlig er vigtigt, at det er detector rail, det er den her i midten her. Ellers er det lidt lige meget med de her to. Det kan være, hvad det vil. Altså, bare det er et rail. Men så fjerner du den der igen, og sætter en sten derop på. Og grunden til, at du gør det, det er fordi, at minecarten så ikke kan komme til at køre op over. På den her måde, så bliver den holdt fast. Og så når du går imod den, så kører den derop på, og så går den tilbage igen. Nu skal vi selvfølgelig bare lige have redstone ned til her. Godt. Jeg tror sådan set, at det er ved at være der. Men sådan der. Og det ser ikke ud af meget lige nu. Men det er fordi, vi ikke har nogen blokke på endnu. Men jeg sætter lige. Måske skal jeg lige vælge græs, når resten også er græs. Dem sætter jeg lige på der. Og skubber vi lige til den. Og så kan I se, så har de begge, så har alle 4 pistons skubbet blokkene frem og givet slip på dem. Så nu kræver det jo selvfølgelig så bare, at de så går hen, og så trækker dem tilbage igen for at åbne. Men jeg bygger lige hurtigt lidt op omkring, så det bliver mindre tydeligt, hvad det er, der er her. Så I kan få et billede af, at det rent faktisk godt kan ligne et skjul. Yes.
utroligt med de blomster. Yes. Og så er det jo sådan set egentlig bare at sætte tag på, så kan man stort set ikke se, at det er der. Man kan lige se, at den der minecart, den stikker ud der. Men jeg prøver lige at skubbe til den, og så ser vi, om vi kan komme ind. Så er der hul ned her. Jeg kan lige se, jeg skal lige have en blok her, ellers så kan vi ikke komme ud igen. Det er lidt essentielt. Ellers er der ikke meget ved at have sådan et skjulested. Ja. Men nu har jeg sådan set, hvis vi lige havde tag på selvfølgelig, et hemmeligt rum, hvor kun I ved, hvor det er, og hvor der ikke er en knap eller sådan noget, der dækker over det. Det man kan gøre, det er, at man kan sætte lidt vines ned foran det. Så dækker det på den måde. Eller sådan, nogenlunde i hvert fald. Men ja, det distraherer dig i hvert fald. Det ser endnu bedre, eller det ser mere skjult ud, når det er på sten. Ligesom I så nede til at starte med, nede i mit hul hernede. Der er jo ikke rigtigt, altså hvis bare man har de her, så det ser lidt naturligt ud, så er der ikke nogen, der lægger mærke til det. Men det I kan se, der er ved den her også, det er, at jeg har sat en seng herinde. Og så har jeg sat en knap her, så den giver strøm til det her kortvejet, til det her kredsløb. Og det gør jo så, at jeg kan lukke igen, mens jeg er herinde. Alternativt så kan man også bare fjerne en blok og så gå ind i minecarten, men det her synes jeg alligevel er lidt nemmere. Jeg viser lige et andet sted, hvor jeg også har lavet det, men hvor jeg har brugt 8 pistons i stedet for. Det gør ikke den store forskel, men det giver lige en lille smule mere plads. Jeg har ryddet det meste område, så I kan se, hvordan det er bygget op. Men jeg går ind her, og så bliver de her 4 trukket tilbage, og de her 4 trukket ned. Og så har jeg et rum hernede. Og som I kan se, så er det egentlig fuldstændig adskilt fra resten af mekanikken, så man ikke behøver kunne se det. Det kan man jo vælge at gøre. Men jeg har minecarten her, som man går ind i herude fra, og så går den op og giver signal på den her det her detector rail. Sender den strømmen herhen, og så til den her repeater, der står på 3, og så til den her ledning, der går hen til den her. Fordi jeg har et ekstra sæt pistons, både hernede og hernede, så har jeg været nødt til at ændre lidt på det her. I kan se, at der nu er 2 fakler her i stedet for, og 2 fakler hernede, og det hernede også. Det bestemmer man selvfølgelig selv. Det kan være lidt nemmere at implementere det andet, men det er i hvert fald bare vigtigt, at man får redzone-ledningen til at køre sådan her, fordi ellers så kommer man ikke til at gå op til den der fakkel. Men så får faklen her, og så ned, og så giver den jo strøm hernede til de her 4 pistons, der ligger hernede. Jeg håber, I har... jeg kan lige vise jer. Så kan I få et overblik over, hvordan den ser ud med den mere enkle. Her har jeg så kørt den på den anden side, så det måske er lidt nemmere at lave et rum ud af det, uden at man behøver at komme ind i ledningsnetværket. Reelt kunne man jo godt bare sætte op her, og så bare bygge den her vej ned under. Så er man jo fuldstændig afsondret fra al elektronikken og kan ikke se noget af det. Hvis man ikke ønsker at kunne se noget af det, selvfølgelig. Men ja, minecarten op på detector railen, og så hen til det her, og så repeateren, og husk, den skal stå på 3, og ledningen går også hen til den her torch, og så hen til den her, og herned igennem, og så ned og giver power til de 2 pistons, der ligger hernede. Og der ligger den. Det er sådan set bare på højde med det, der er der i forvejen.
Ja, men tak fordi I så med. Jeg håber, at I kunne, at I kan bruge den her video, og så selv lave nogle hemmelige rum, som I kan skjule for jeres venner, når de kommer ind i jeres verden. Det kan være, at man har et diamantsværd eller en diamant pickaxe, man gerne vil gemme for dem. Hej hej!